Nu skal vi høre om ren energi og grønne projekter i Skandinavien. Velkommen til Energitimen. Vi mennesker bruger meget mere fossil energi, benzin og kul, end jorden kan kapere. Vi har brug for at gøre sort energi til grøn energi, hvis vi skal overlade en bæredygtig verden til vores børn og børnebørn. I dag skal vi høre om et spændende fælles skandinavisk biogasprojekt kaldet Implement. Projektet er støttet af EU Interreg ØKS. Skive Kommune er leadpartner og har skulle samle trådene og fokus på det overordnede formål at skabe bæredygtig vækst baseret på biogas. I Lemvig Kommune har man arbejdet med biogas fra gylde og restaffald fra industrien. Implement har medvirket til at øge produktionen af biogas, og Klinkby Varmeværk erstatter nu naturgas med biogas. Snart vil også Nørre Nissum Varmeværk overgå til biogas. I Skive Kommune har man bygget Danmarks første offentlige biogasstation. Med biogas gøres bilkørslen helt CO2-neutral. Skive Kommune er selv gået forrest i udskiftningen af biler og har lige nu 30 biler og minibusser, der kører på biogas. Lidt vest for Skive har EU's Implementprojekt været med til at støtte etableringen af Danmarks største gård-biogasanlæg. Her omdannes gylde og biomasse fra kløver og roer til biogas, der via et 11 km langt rør kobles på naturgasnetværket og gør den sorte gas grøn. På Samsø har kommunen besluttet at udskifte den nuværende færge med en færge, der sejler på biogas. Og Samsø Energiakademi har arbejdet med modeller for borgerinddragelse. Vi skal huske at give viden videre til næste generation. De fælles skandinaviske projekter giver mulighed for at samarbejde og dele viden med andre biogasprojekter i Skandinavien. Lad os kigge lidt på Sverige. I Lysekil Kommune har man et projekt med fremstilling af biogas udvundet fra søpunge. Udover at biomassen fra søpunge kan bruges til fremstilling af biogas, kan søpungene optage kvælstof og fosfor, hvilket er med til at rense, filtrere og forbedre vores havmiljø. Søpungene er med til at minde os om, at ressourcer, der findes naturligt i vores omgivelser, kan bearbejdes på måder, som mangedobler deres værdi, og samtidig er med til at reducere vores udledning af CO2. I Brålander er 4 landmænd gået sammen om at producere biogas fra husdyrgødning. Biogassen afsættes til Trollhättan Kommune, som bruger det til deres busser. Biogas har virkelig fået hul på transportsektoren. Nu fortsætter vi til Norge, hvor busserne også, nu med støtte fra Implement, kører på biogas. I Østfold fylke er der lige nu i alt 97 af kommunens busser, som kører på biogas. I Rogaland er man gået nye veje for at producere biogas. Her er etableret et virksomhedsnetværk, som fokuserer på ny teknologi i forbindelse med udvinding af biogas. Et energiselskab, landmænd, virksomheder og et affaldsselskab er gået sammen, og igen kan gassen bruges til transportsektoren og til kraftvarmeanlæg. Alle disse projekter skaber investeringer og vækst. Implementprojekterne har skabt omsætning og nye arbejdspladser for mindst 20 millioner euro. Og det er grøn vækst, som sparer CO2 og gavner miljøet. Tiden er ved at løbe fra os her i Energitimen. Som du kan høre, er der masser af bæredygtige skandinaviske projekter i gang. Alt sammen noget, der er med til at skabe en bedre verden. Du kan læse mere om alle projekterne på www.implement.nu.